Okay, men det er meget, altså du skal bare altså sige noget smart. For eksempel, så tror jeg, så virker det rigtig, rigtig godt det der med, du ser træt ud, skal jeg holde dine bryster for dig? Den vil altid virke, tror jeg. Eller, og den er også rigtig sjov, altså rigtig, rigtig sjov. Så er der også en anden en, som er rigtig, rigtig god. Og det er den med, måske er der en lufthavn i nærheden. Jeg synes nemlig lige mit hjerte, det lettede, da jeg mødte dig. Den er også rigtig god. Der er mange måder. Det er i hvert fald gode, de to. Ja. Held og lykke. Du har noget bag øret.